skyd. August? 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 Ja. Giver du resten af regnestykket ud? Jo. DSB billetkontrol, kort og billetter, tak. Ja, har den lige her. Jeg tror desværre, jeg har glemt. Så bliver jeg nødt til at give dig en bøde. Ja. Hey venner, vi laver noget? Nej. Hvis du ikke har din mobil med, så gå en tur i parken eller sådan noget. Hey, er du okay? Nej, ikke rigtigt. Vil du ikke være sammen med os? Det vil jeg da gerne. Hvorfor sidder jeg ikke op i klassen med de andre og spiller mobil? Hvorfor skulle vi? Den spiller tid. Ses vi så igen i morgen? Selvfølgelig. Vi ses. Hej hej. DSB billetkontrol, kort og billetter, tak. Jeg tror desværre, jeg har glemt. Kom lige. Giver du resten af regnestykket? Okay, det er så nemt. Nu gør vi det, okay? 3. Jeg kan ikke sige det, jeg kan ikke 3. sige det. Prøv nu lidt, jeg kan ikke sige det, okay? Jo. Nej. Ej, kom. Okay. Okay, sådan her. Det virker bare mærkeligt at stå sådan her. Så er vi sådan her. Sådan her. Sådan her. Okay. Nej, det virker endnu mere mærkeligt. Vi står sådan her. Okay, 3, 2. Hey, er du okay? Nej. Kaster du ud i vandet? Okay, stop. Vil du ikke være...